Ligatræner Lennart Engler og hans Odense-mandskab forsøger at få styr på nerverne, inden holdet træder ind i en tætpakket idrætspark. Hundredvis af forventningsfulde fynboere er klar til at bære hjemmeholdet frem til en sejr. En sejr, der vil bringe Odense Badminton Klub et skridt nærmere DM-guldet. Flere års forberedelse for Lennart Engler kulminerer i 6 kampe mod rivalerne fra Solrød Strand. Optimismen er stor hos ligatræneren. Det er et stort setup, vi har i dag, og lige snart det bliver stort, så bliver man mere på. Altså, adrenalin kommer stille og roligt frem, når det er sådan nogle kampe her. Men det kilder det lidt i maven, det er der ingen tvivl om. Helt 100. Vi vil da vinde den kamp. Som led i optakten spiser spillere og trænere sammen. Her finjusteres de sidste detaljer til holdkampen. Træneren kender sit unge mandskab og tager godt spå om, hvornår opgøret skal afgøres. Jamen, der bliver 2 herresingler til sidst, og jeg tror hvis det hele det flasker, så står det nok 2-2 inden de 2 afgørende herresingler, og så kan det gå lidt begge veje. Men der kommer så nerver på, så der vil det også blive for os træner. Der vil man kunne se, at det her er 2 meget vigtige kampe. 500 fjerboldfans får sidste status. Inden kampen, service i gang. Det var alt for os her, så håber I får en rigtig god kamp. Husk nu, gør hvad der skal til. Gør det til. Hvad kalder vi for? Yes! Kom så! Odenses Mathias Borge og Jonas Rasmussen gør kort proces, mens damedublen Maiken Froergaard og Sara Thyssen kommer ud i et nervepirrende 3. sæt. Og så når I sætter angrebene ind på halvdistancen, så gør det færdigt nu, ikke? Bare angreb igennem nu, piger. Kom så. Alligevel hiver de sejren i land. Fynboerne kommer foran 2-0 i kampen. Fed kamp. Det er dem, vi gerne vil have flere af. Anderledes går det i damesinglen og mixdublen. Solrød Strand udligner til 2-2. Odenses skæbne er nu i de 2 herresinglers hænder. You need more time, okay? Yeah. And then instead of you're doing like this all the time, up and down, just block down, take the speed out of it. I første herresingle taber Odenses Raul Must et jævnbyrdigt første sæt 20-22. I andet sæt trækker Solrød Strands Emil Holst endegyldigt fra og vinder 21-17. Odense klynger deres sidste håb til unge Steffen Rasmussen, men gæsternes Rasmus Fladberg slukker endegyldigt DM-drømmen for hjemmeholdet i 3. sæt. Holdkampen ender 4-2 til Solrød Strand. Vi kan ikke sige, at vi spillede dårligt. De var klogere end os på den anden side. Vi mangler lige det der med at være cool. Vi mangler det her med at tage pointene. Der er ikke gået noget af os. Om vi havde vundet eller tabt, så havde vi trænet i morgen alligevel. Men må ikke, at vi træner med lidt andet musik på, end vi har gjort.